Ja, I kan se, at vores ovne de blinker, fordi de er lige blevet installeret i dag, samtidig med, at Louise fra Ilve i Hørsholm, hende, der står bag de her komfurer i Danmark, hun er kommet på besøg. Ja, og vi er super glade for vores nye samarbejde, for det bliver faktisk det første showroom, vi har på Fyn, hvor vi faktisk kan vise vores produkter in action. Og Louise, hvorfor er det lige, at man egentlig skal vælge sådan et Ilve komfur her? Jamen, altså alle Ilves produkter er jo ligesom... man kan sige, det er italiensk kvalitet i luksusklassen, ja. Hvor alt bliver håndbygget på bestilling. Okay. Så når du bestiller et produkt, så skriver vi ned til fabrikken, og så bliver det håndbygget. Herover der har man lavet en helt ny emalje, så der er slip let i hele ovnen, som er meget nemmere at rengøre. Og så er der softlock på, og der er mere volumen i ovnrummet. Der er 65 liter kontra 60 liter derovre. Og hvad hvis man skal lave pizza? Så har vi et pizzaprogram på, og den kan gå op. Selvfølgelig. 300 grader. Okay. Lige hurtigt at lave på. Ja, nu er Louise kørt, og hun har efterladt nogle spændende kataloger her, blandt andet et på flere hundredvis af sider med alle de her håndbyggede detaljer. Så kig ind i Køkkenflik og bliv inspireret, og se også, hvordan vi bruger ovnene, når vi skal til at have workshops.